Hej mor og morfar, og stort tillykke med jeres diamantbryllup i dag, og tillykke med fødselsdagen, morfar. Jeg håber virkelig, I får en helt fantastisk dag med masser af gode gaver og lækkert mad og dejligt vejr, for ikke at forglemme. Jeg sidder her med Jordan og jegs lille nye killing. Han hedder Loki, og det betyder, eller det er bare sådan, man siger Loke på engelsk. Og han er en rigtig ballademager. Ja, vi har haft ham i en uge nu, og ja, han er bare en lille terrorist, for at være ærlig. Men ja, jeg håber virkelig, I får en fantastisk dag i dag, og jeg er rigtig ked af, at Jordan og jeg, vi ikke kan være der, men håber samtidig også, at I ved, at hvis vi kunne, så ville vi selvfølgelig være der og fejre jer. Og det var egentlig også meningen, at Jordan han skulle være her til at filme den her videohilsen sammen med mig. Men tiden er blevet fra os, og kameraet det drillede lidt, så det fik vi ikke muligheden for. I stedet så sendte han mig en sms-besked, hvor han skrev, hvad han gerne ville have mig til at oversætte og sige til jer. Så han skriver: hej mormor og morfar, stort tillykke med jeres diamantbryllup. Selvom jeg kun brugt kort tid med jer, var jeg privilegeret, tror jeg det hedder, til at mærke den kærlighed I deler. Det er nemt at se, hvordan I har været sammen så lang tid, tror jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forklare det. Jeg håber, at Vibeke og jeg kan dele lige så mange gode år i hinandens selskab. De bedste hilsner og ønsker for en god fremtid, og indtil vi kan være i jeres varme, kærlige, kærlige tilstedeværelse igen. Hilsen Jordan. Så ja, han ønsker i hvert fald også rigtig stort tillykke i dag. Og jeg er ked af oversættelsen, den var sådan lidt langsom, og jeg hakkede lidt i det, men nogle gange kan det være svært at finde det rigtige udtryk at bruge på dansk i forhold til engelsk, og på samme måde fra dansk til engelsk på den måde. Så jeg håber det går, og jeg håber I forstod, hvad det var han prøvede at sige, og hvad det var jeg i hvert fald prøvede at få oversat til jer. Men ja, jeg synes jo det er helt fantastisk, at de har været sammen så lang tid. Og så er det faktum, at jeg jo knap og nap har levet en tredjedel af den tid, I har været gift. Jeg kan jo slet ikke forstå, hvor mange år det egentlig er. Men ikke desto mindre synes jeg, det er sejt gået, og jeg har virkelig noget at se op til i jer begge to. Og det håber jeg også, I ved, at jeg synes, I er helt fantastiske. Og jeg savner jer rigtig meget, og jeg håber virkelig, at Jordan og jeg, vi kan komme hjem og besøge jer igen. Det bliver nok ikke i år, måske heller ikke næste år, men nu må vi se. Altså, jeg krydser fingre og håber virkelig på det bedste. Men ja, indtil da, så håber jeg bare, I har det rigtig godt, og ikke fryser for meget. Jeg hører, det er rigtig koldt i Danmark de her dage. Men ja, jeg håber virkelig bare, I har det godt og får en virkelig fantastisk dag. Og så send mig en tanke eller to, og lad som om, at jeg også er der. Så ja, kan I nu have det rigtig godt. Så hej.